Velkommen til Det Rene Liv. Det rene liv, det handler om sundhed på celleniveau. Det betyder, at vores celler, især vores blodceller, er optimale sunde, at de er runde og fine, så de kan bringe energi, ilt og næringsstoffer ud til resten af vores celler. Hvis vores blodceller ikke er optimale, så er der ikke nogen af vores andre celler, der kan være optimale. Så når vi skal starte med at forbedre vores sundhed, så starter vi med at forbedre blodets kvalitet. Træthed er for eksempel det første tegn på, at kroppen ikke fungerer optimalt. Og hvordan får vi så vores blodceller optimale, så alle andre celler kan blive optimale, så vi kan blive fulde af energi, sunde, stærke og raske og knivskarpe i vores mentale energi, og samtidig være glade, for det er svært at være glad i en sur krop. Du påvirker dine blodceller med alt. Men her skal vi tale om, hvad gør du med motionen? Hvad gør vi med kosten? Og så er det rigtig, rigtig vigtigt at nære os selv med nogle gode tanker. Tænk på dine blodceller som små fisk, der svømmer rundt i vandet, fordi dine blodceller ligger i kropsvæsken, som vi består af ca. 70-75% af. Hvis du har en lille fisk i et akvarium, fisken ligger med bugen i vejret, tager du så fisken op, smider den ud og putter en ny, frisk fisk ned i det gamle vand. Nej, det vil man sædvanligvis ikke gøre, men man ved, at der er noget galt med vandet. Der er noget galt med vandets surhedsgrad, der er for lidt ilt i, det er klumpet, det er mudret til, der er begyndt at komme parasitter, det går i forrådnelse. Og det billede kan du godt overføre på din krop, fordi vores kropsvæske skal også være optimalt ren. Og det gør vi igen ved at motionere. Når vi motionerer, får vi ilt. Vi skal have ilt til cellerne. Vores celler er små kraftværker, der skaber vores energi. Og hvis vores kraftværker kører på halv kraft, så kører vi også på halv kraft. Så altså motion, masser af ilt. En anden vigtig ting, det er vand. Hvis vi bare mangler 4% vand, falder vores energiniveau med 20%. Så vand er også en meget, meget, meget vigtig del for, at vores kraftværker kan producere, vores celler kan producere den energi, du har brug for. Så drik masser af vand. Den anden ting er selvfølgelig kosten. Vi består af energi. Forskellen på dig og mig og en død er, at energien er forsvundet fra vores krop. Alle celler har svingninger. Vores sunde celler har et svingningsniveau på 70 MHz. Nerveceller har på 90 MHz. Cancerceller har ned på 50. Og junk food og kød og mejeriprodukter har helt ned til 4 eller ingen svingninger i sig. Kan du forestille dig, hvad du gør ved din krop, når du putter mad i kroppen, mad eller drikke i kroppen, der har lavere svingninger end dine sunde cellers svingninger? Eller når du putter nogle madvarer i kroppen, der har et meget højere svingningsniveau end dine sunde cellers? Det siger lidt sig selv. Fylder vi os med junk og alt for meget kød og alt for meget alkohol og kaffe og så videre. Ja, men så trækker vi, så bruger vi mere energi på at få de her madvarer ind og ud af kroppen igen. Frem for, hvis du vælger at spise alt det, du kan plukke. Det vil sige masser af grøntsager, masser af frugt, nødder, mandler, kerner, frø. Alt det, du kan plukke, har et højere energiniveau end dine celler, og på den måde tilfører du kroppen med energi og belaster den ikke med at indtage noget, den skal bruge energi på at komme af med. Kroppens pH-værdi, blodets pH-værdi. pH-værdien svinger lidt i forhold til, hvad væv vi taler om, men blodets pH-værdi skulle gerne ligge på 7,32. Og når du vælger den kost, som du kan plukke, afbalancerer du naturligt din pH-værdi. Og dermed hjælper væsken i kroppen til at blive renere og renere, for syren ophober sig i kroppen,
og skaber mere og mere ophobning af affaldsstoffer og lignende. Der er så heldigvis nogle øvelser ud over kosten, som er utrolig udrensende og er med til at rense den her væske, fordi de arbejder med lymfen. Og dem vil jeg vise dig nu. Body breezers, venepumpeøvelser, som de også er kaldet, som jeg har arbejdet meget, rigtig meget med, har kvinder, som har haft cellulitis, tabt 10 cm omkring deres lår, bare ved at lave de her øvelser i 3 måneder. Jeg giver dig en lille prøve på dem, men her kan vi ikke lave dem alle sammen, så du kan enten gå ind på min hjemmeside og se dem, eller du kan eventuelt købe DVD'en Det Rene Liv, hvor der både er om kost og body breezers, venepumpeøvelserne, og en lille smule omkring nogle opskrifter. Så du starter altid venepumpeøvelser, handler om, at du trykker på en muskel samtidig med, at den selv trækker sig sammen, så du går ind og påvirker lymfen og flowet tilbage til kroppen. De virker meget udrensende, så det kan godt give en lille smule ubehag i starten, fordi der kommer så mange affaldsstoffer ud i blodet. Men start altid fra kroppens midte og arbejd ud. Vi starter med underkroppen her, hvor du løfter op, så du dræner dit bækken. Man kan jo ikke tømme en fyldt spand over en anden fyldt spand. Så du dræner dit bækken ved at tage en dyb indånding, og så skraber du ned her på udåndingen, så væsken fra underlivet, hvor vi nemt som kvinder kan have 1-2 liter væske stående i vævet og presse, så slutter du af med at ryste her, og langsomt lægger bækkenet ned. Derefter tømmer du i låret ved at trykke ind i knæhasen i det, du bøjer benet, flytter fingerspidserne ned til sædeknoglen, og det gør du 2-3 gange på hver side af låret, så du tager så på ydersiden af låret, og sådan fortsætter du benet igennem, så når du er færdig med låret, går du videre til underbenet ved at trykke lægmusklen ned i knæskallen her, så du bruger den som en bold, lægger underbenet lidt på siden osv. Derefter tager du forsiden, trykker ind på den store muskel her på forsiden, i det du bøjer benet. Til sidst slutter du af med at bøje og strække foden, i det den går ned og op. Og til allersidst laver du et sving, der hedder benet går ned, ind, ud og svinger op. Gå ned, ind, ud og svinger op. Godt. Det var en meget hurtig gennemgang her på stedet, men som sagt, gå ind på min hjemmeside, der ligger de. Du kan downloade dem, eller køb DVD'en Det Rene Liv.